noget, jeg har fundet, det er egentlig, at det, der er godt at gøre, det er, at man har noget højt og smider ind, så de får noget højt først. Så er Felix helt okay. Højt på jorden. Ja, det har jeg godt. Så er det ligesom om, så har han fået så har han fået noget værre. Ja. Er han ikke så fint. Men det er... Det kan jeg ikke huske. Skal vi have lidt åben i dag? Så kan vi gå ud. Så henter vi nummer 1 om en gang. Så har der også mere fire. Det skal de jo lære. De skal også lære dem noget. De skal jo lære dem med, hvordan man drikker og spiser en spand. Så de skal jo også se, hvordan det skal gå. Ja, det har den. Man kan se på ryggen, ikke? Ja. Den har lidt... Fjolse. Jeg synes, den ser meget bedre ud. Ja, den står ikke så krum. Yes, ej, hvor er den dejlig at se. Den har den her kløv, som den har med ude. Er den lidt fuld, eller hvad? I går der gjorde den også sådan, at når den bliver noget irriterende med, men den har bare allerede buk, hvad hedder det? Nu skal den lige tisse. Jamen, vi vil noget med det. Det er fint.
Thank you.
Det er sjovt. Dag, Mia. Mia. Dag. Lasse, er det ikke? Kan du få halen med, Lasse? Lov at den. Hvad? Er de søde? Nej. Lov at den, Lasse. Ja, sagt. Ja, vi kan godt høre dig. Børn, lad os ikke være nok sige, det er også på noget af en udstyrsstykke. Hvad? Holder hun vagt over ham? Ja, ja, hun står med svede i et trøje af. Nej, det gør den ikke. Ja, den fisser. Hvad synes du for den her? Fis. Look at you. Vi skal se, om der var flere år siden.